Hej gutter, så er jeg lige tilbage igen med en video, og den her video den kommer til at handle om den mandlige og den kvindelige orgasme. Men inden vi kommer dertil, så vil jeg lige fortælle, at jeg var til en påskefrokost i går, og min søster, som jeg egentlig elsker rigtig, rigtig højt, hun sagde noget, der egentlig gjorde mig rigtig ked af det. Hun sagde, det var fordi vi havde en snak om narcissisme i virkeligheden. Og så siger hun, men Markus, du er jo også narcissist. Hvem har udnævnt dig til den, der skal gå ud og fortælle alt det, du fortæller på internettet og på YouTube og sådan noget? Hvem har gjort dig til ekspert? Hvem har givet dig ret til at være ekspert? Eller noget i den stil. Og det gjorde mig faktisk ret ked af det. Fordi når man sådan sammenligner, jamen, hvorfor har jeg ikke lige så meget ret til at fortælle om det, jeg ved, som for eksempel nogle af mine kollegaer, som er meget kendte, der har et stort spirituelt institut, hvor man underviser i spiritualitet, hvor folk betaler for det. Er de så også narcissister, fordi de underviser i spiritualitet? Eller hvad hedder han? Dr. Joe Dispenza, han underviser også i det. Han ved, at han er også narcissist. Altså, nu må vi altså også lige og moderere os lidt, ikke? Og sige, at jamen, for det første er der ikke nogen, der har gjort mig til ekspert. Jeg deler bare min viden. Og at det, som I kan få fra det håber jeg, I tager til jer og bruger, og det, I ikke kan bruge, det er I fri til at lade være med at tage imod. Men hvis der ikke er nogen, der åbner munden og deler det, de ved, så får vi ikke noget ny viden. Så sidder vi bare i vores egen lille cocoon og tror, vi ved alt om verden, ikke? Så nej, der er ikke nogen, der har gjort mig til ekspert, og jeg prøver heller ikke at påstå, at jeg er ekspert i det her, som jeg taler om, hverken de seksuelle ting eller de psykologiske ting, jeg taler om på min anden YouTube-kanal. Jeg deler bare, hvad jeg har lært igennem livet, og håber, at der er nogen, der kan bruge det til noget. Og den her video, den kom, fordi jeg lige lå og tænkte lidt over orgasmer. Hvordan man egentlig kan sige, at nu er jeg oprindeligt elektriker, så man kan sige, der er det her med mænd og kvinder, at vi kan i virkeligheden sige, at manden er pluspolaritet, og kvinden er minuspolaritet. Så vi er plus og minus, og dermed er vi også hinandens modsætninger. Og der er noget interessant ved orgasmer. Rigtig mange mænd lider af for tidlig udløsning. De kommer for tidligt. Og at komme for tidligt er i virkeligheden en reaktion på, at man er utryg. Så fordi jeg er utryg, så skal jeg have det her overstået hurtigst muligt. Og det er jo ikke noget, du ligger og tænker, det er noget, der sker ind i dit underbevidsthed, det er noget, der sker i dit nervesystem. Dit nervesystem siger i virkeligheden, flygt! Og for at kunne flygte, så bliver jeg nødt til at få afsluttet det her med en udløsning hurtigst muligt. Så at komme for tidligt er i virkeligheden en nervesystemreaktion, der hedder, lad mig komme ud af det her så hurtigt, som det overhovedet kan lade sig gøre, fordi jeg er utryg. Og det er typisk fordi, at kvinden lægger et pres på manden, eller han lægger et pres på sig selv, et præstationspres. Så det handler om præstation, det her. Det handler om at føle sig utilstrækkelig og ikke føle sig tryg i situationen, og ikke være i en rolig vejrtrækning og synkronisere sit nervesystem, og at det nervesystem ikke er synkroniseret af kvinden. Man kan selvfølgelig heller ikke være rolig i sit nervesystem og i ro med det, der foregår, hvis kvindens nervesystem er ødelagt. Hvis kvinden lider af PTSD eller har angst eller noget lignende, hvis hendes nervesystem det banker afsted sådan her, så kan du selvfølgelig heller ikke være i ro i dit nervesystem, fordi det smitter. Nervesystemerne prøver at balancere hinanden i virkeligheden, og det ubalancerede vinder. Men hvis to mennesker er trygge i deres nervesystem, så vil jeg våge den påstand, at så kan manden have 6 timer uden at få en udløsning. Så at få en udløsning er en stressreaktion i virkeligheden. Der er også noget tilvændingsfølelse. Der er også noget tillært i, at vi onanerer. Men selv vores onanipraksis, helt fra vi var drenge og sad på drengeværelset og filede den af, fordi det skulle overstå så hurtigt muligt, inden mor kom og opdagede det, inden mor skulle komme ind med vasketøjet, eller inden de kom hjem fra arbejde, mor og far, eller hvad det nu var. Så der har altid været sådan et tidselement i, at det skal overstås hurtigt, så jeg ikke bliver opdaget. Og den programmering ligger i vores nervesystem, ligger i vores ubevidste nervesystem, sådan så vi stadigvæk har en underbevidst, det skal overstås det her. Så for at mænd kan få orgasmer, der er længerevarende, og at vi kan holde længere, fordi det er 2 forskellige ting. Hvor længe vi holder, inden vi får en udløsning, og orgasmen er normalt 2 forskellige ting. Vi har bare også kodet de 2 ting sammen, sådan, så på grund af vores ananivaner, så har vi koblet orgasmen på udløsningen. Men de kan faktisk godt skille sig af de 2 processer, sådan så man kan få orgasmer uden at få udløsning. Men det kræver igen en enorm kropskontrol og en enorm ro i sit nervesystem for at kunne det.
Så altså pluspolariteten, manden, kommer hurtigt på grund af utryghed. I virkeligheden. På grund af et nervesystem, der er utrygt. På grund af et nervesystem, der ikke er i balance. Modsat kvinden, minuspolariteten, som ikke kan få en orgasme, hvis ikke hun er tryg. Så her er det lige modsat manden, at hun kan blive ved med at have sex i uendeligt, uden at få en orgasme, fordi hun er utryg. Så for en kvinde skal kunne få en orgasme, så skal hun være tryg. Og det er din opgave som mand at skabe den tryghed for hende. Igen, hvis jeg vender tilbage til, at der er kvinder, der lider af PTSD og CPTSD og alle mulige angstlidelser og sådan noget. Det er jo selvfølgelig en uoverkommelig opgave for dig at hele det. Men en kvinde, der er nogenlunde balanceret i sit nervesystem, der er det altså din opgave at få så meget ro i hendes nervesystem, at hun kan få sin orgasme. Og det med at få ro i hendes orgasme, det kan man gøre på mange måder. Eller ja, ro i hendes orgasme. Ro i hende, til hun kan få orgasmen. Det kan man gøre på mange måder. Jeg røg måske lidt hurtigt over det der med PTSD og CPTSD. Det kan du jo ikke hele. Du kan jo ikke gøre noget ved, at hun har PTSD eller CPTSD. Betyder det så, at en kvinde med PTSD eller CPTSD ikke kan få en orgasme? Nej, det kan faktisk være lidt ligesom manden. Det kan faktisk godt betyde, at hun får en orgasme ufattelig hurtigt. Fordi igen, det er også en overlevelsesstrategi. Hun har lært sig selv, at hvis jeg får en orgasme lynhurtigt, så kan jeg komme ud af det her. Så kan jeg få det afsluttet det her. Så er jeg ude af det her, som han forventer af mig. Så kvinder, der har PTSD og CPTSD, de kan faktisk ubevidst skabe en orgasme i løbet af få minutter, bare for at komme ud af situationen i virkeligheden. Men det er jo ikke alle sammen. Det kan sagtens være det modsatte, at man slet ikke kan få en orgasme, hvis man lider af PTSD eller CPTSD som kvinde. Men nu er det her jo ikke rettet mod den type problemstillinger, fordi der skal noget andet til. Der skal terapeuter ind over, og der skal noget traumaterapi til og sådan noget. Men altså, den almindelige gennemsnitlige kvinde, der kæmper lidt med at få orgasmen, det skyldes, at hun er utryg. Og der kan du hjælpe hende med at skabe den tryghed. Det har jeg fortalt om i andre videoer, men når man skal skabe en tryghed hos en kvinde, så skal vi altså skrue ned for tempoet. Vi skal have det der maskuline hu-hej vilde dyr pornhub sex. Vi skal have skruet ned for tempoet. Så det er noget med det gode lange forspil. Det er noget med at lægge en hånd på hendes yoni, på hendes skridt. Faktisk direkte oven på klitoris lægger du håndfladen, og så lægger du en håndflade på hjertet. Og det holder du egentlig bare der som en form for healing og som en form for møde med hende. Og ligesom byde hendes krop velkommen og få hendes krop til at falde til ro og synkronisere med din ro og din energi. Og så kan du bruge nogle ord undervejs, imens du gør det her, og sige, at du skal nok passe på hende, du skal nok holde hende, du skal nok være der for hende, og du skal nok lytte til hende, og du skal nok respektere hendes grænser. Og at du gerne vil give hende en god oplevelse osv. Så ord, der skaber tryghed. Det kan også være, at hun har brug for at høre ord som, at du synes, hun er dejlig, vidunderlig, og du har lyst til hende. Og altså bekræft hende i, at hun er god nok, og hun er okay. Fordi rigtig mange kvinder bliver meget kropsbevidste, når de bliver nøgne. Det er derfor, vi har historien om, at mange kvinder ønsker, at lyset skal være slukket, fordi så kan du ikke se det, og så bliver de ikke så kropsbevidste, og så genert over deres krop. Så for at modvirke det, så bliver vi nødt til at give dem nogle gode ord, som at de har en dejlig krop, de har nogle smukke bryster, de har nogle vidunderlige øjne, og du har lyst til hende, du synes, hun er vidunderlig og sådan noget. Skab den, husk at bekræfte den stemning, inden du skal til at penetrere hende, inden du skal til at have sex med hende. Fordi hendes nervesystem, hendes underbevidsthed skal ligesom åbne op og invitere dig til den her sex. Og der er også kvinder selvfølgelig, som bare synes, det skal bare være knald, lynhurtigt, tage mig ud på køkkenbordet. Og den situation opstår selvfølgelig også en gang imellem, hvor det bare er heftig dyrisk sex, hvor jeg bare har lyst til, at du nærmest voldtager mig på køkkenbordet. Og de situationer opstår jo også, og det er der også kvinder, der elsker. Men ellers, altså hvis man skal lave sådan et hjertemøde, vil jeg kalde det, hvor vi har en mere form for tantrisk seksualitet, hvor hun kan få de her mange orgasmer, der bare ruller igennem kroppen på hende, så bliver vi nødt til at starte med at skabe trygheden.
Men hvis vi laver det møde på den måde, at vi skaber den tryghed, og hun føler sig tryg, så kan hun også få 10 orgasmer, der bare ruller igennem hendes krop, og det er en fantastisk oplevelse at se sådan en kvinde, der får alle de der orgasmer, der bare ruller og ruller og ruller, og at du kan blive ved med at køre hende op og ned i energien, og lade hende få orgasmen, lade hende køre ned i energien, og skøre hende op igen gennem den energi. Så altså mænd og kvinder er polariteter plus og minus, ikke? Den utrygge mand kommer for tidligt, den utrygge kvinde kan ikke få en orgasme. I generelle termer. Så selvfølgelig er der undtagelser. Der er altid undtagelser for reglen. Og så er der også det her med, spiller vi komedie? Og det er jo det mest ærgerlige ved os mennesker. Det er, at vi tager masker på og spiller roller, selv når vi har sex. Så du kan godt tro, at du er verdens mest fantastiske elsker, fordi at det er det, hun viser dig. Men vi har altid den der lille lurende stemme i baghovedet, der hedder, er det her rigtigt? Er det noget, hun gør? Spiller hun rollen? Eller mener hun det rent faktisk? Og nogle mænd stiller ikke sig selv det spørgsmål. De går bare ind i sådan en narcissistisk, nu startede vi med narcissismen, de går bare ind i sådan en narcissistisk tilstand, der hedder, jeg er en fantastisk superelsker, fordi hun tilbærer mig. Men du bliver nødt til at stille dig selv det spørgsmål, om det er sandt. Kan jeg vide, om der ikke er mere, jeg kan lære? Jeg går altid ind i livet med nogle briller, der hedder, kan jeg vide, om jeg kan lære noget mere? Nu er det, man kalder et søgende menneske. Jeg vil gerne lære hele livet. Jeg vil blive ved med at lære, fordi hvis jeg ikke har lært noget en dag, så har det været en spildt dag. Så jeg vil gerne lære hele tiden. Og det vil jeg også opfordre jer andre til. Prøv at gå ind i det her med, er der noget, jeg kan lære? Kan vi gøre det her endnu bedre? Kan jeg lære min partner endnu bedre at kende? Kan jeg stille nogle spørgsmål, der ligesom afklarer, om hun i virkeligheden har en maske på og ikke er helt ærlig? Men det kræver også, at jeg skaber tryghed. Jeg bliver nødt til at skabe en tryghed til hende, der hedder, jeg kan godt tåle at høre sandheden. Jeg kan godt tåle at høre, at der er noget, du synes, jeg skal gøre bedre. Men hvis vi kan skabe den der tryghed og den der trygge relation, hvor det er okay at sige, det der sex i dag, det var sgu ikke særlig godt, så kan vi ikke have de her dialoger. Og man kan sige, jeg sagde også det her med min søster, hun var hudløst ærlig, og der var, jeg vil sige, nu læser jeg meget energi. Så hun var ærlig, da hun sagde det her med, at hun synes i virkeligheden, det var lidt narcissistisk, at jeg lagde så meget op på Facebook. Og det skal jeg også kunne tåle at høre, fordi jeg skal også kunne tåle at høre sandheden. Og det var egentlig nok heller ikke det så meget, der gjorde mig ked af det, men jeg læser energi. Og i virkeligheden mærkede jeg inde i hende sådan en vrede. En undertrykt vrede. Nu er hun også enagram type 8, og enagram type 8 har ret meget undertrykt vrede. Og det jeg egentlig mærkede i hende, det var noget vrede, der var rettet imod mig. Og i virkeligheden handler det nok om, at hun er vred over, at hun ikke selv tør træde op på en platform og fortælle alt det, hun ved. Så i virkeligheden er det nok mere det handler om. Men igen kan jeg jo også være taknemmelig og sige, jamen, det er da trods alt heldigt, at vi har en relation, der gør, at hun tør sige det. Fordi uanset hvor det kommer fra, om det er en misundelse eller en vrede, eller hvad det nu er, der er inde i hende, så kaster hun jo i hvert fald nogle ord i hovedet på mig, som jeg kan reflektere over og sige, er der en sandhed i det? Fordi hvis der er en sandhed i det, så må jeg korrigere det. Men som jeg startede med at sige, jeg mener ikke, der er en sandhed i det. Jeg mener rent faktisk, at hele mit hjerte, at jeg deler de her ting, fordi jeg gerne vil være med til at bidrage til, at vi tør åbne op og have nogle dialoger og nogle samtaler. Det her samfund, det er blevet så overfladisk, at vi kun kan tale om politik og fodbold og vejret. Vi tør ikke tage de her åbne snakke. Vi kan tydeligt se det i herreværelsets gruppe. Der er jo ikke nogen, der tør åbne op og fortælle, hvad de synes om det, de hører. Og det synes jeg er rigtig sørgeligt. Jeg synes jo, det er sørgeligt, at man som mand er så bange for at dele sin egen oplevelse. Fordi at man kan ikke få en nær relation med andre mennesker, hvis man ikke tør åbne op for sin oplevelse af, hvad der er, der sker inde i mig. Når jeg for eksempel hører sådan en video som den her. Så det er jo det, jeg prøver i virkeligheden at bidrage til at sige, kan vi nu ikke godt komme tilbage til et liv, hvor vi ikke sidder og er så optaget af, hvad der sker på Facebook og smartphones og hvad andre oplever,
at vi glemmer at opleve os selv, at vi glemmer at dele vores egne oplevelser, at vi glemmer at have de nære relationer med gode venner, vi kan tale om de her ting med, så vi kan have nogle dybe relationer om, hvordan har du det egentlig? Hvordan er det med dig og din kæreste? Har I et godt forhold? Og alle de her ting, eller nu delte jeg lige før i formiddag i den her video om sexlegetøj noget omkring et blowjob med koldt og varmt vand. Og det er ikke sikkert, du nogensinde har oplevet det. Og hvordan skulle du få oplevelsen, hvis ikke du kender til det? Så forhåbentlig er sådan en lille anekdote, som jeg fortæller der, med til, at du tør sige til din partner, skulle vi ikke lige prøve det der, for det kunne jeg rigtig godt tænke mig at prøve. Men hvordan skal man få inspirationen og ideen, hvis man ikke hører nogen fortælle om det? Så noget ser du altså ikke på Pornhub. Så vi bliver nødt til ligesom at åbne og dele og udveksle. Jeg har en rigtig god ven, jeg taler meget med, og hvis ikke jeg gjorde det, så fik jeg ikke alle de gode idéer. Nogle af vores samtaler, de inspirerer mig også til videoerne. Så når jeg taler med ham, så får jeg idéer til videoer. Fordi, det var smart, der var noget, han undrede sig over. Det må der også være andre, der undrer sig over. Det kan vi lige fortælle til nogle andre mennesker. Og på den måde bliver vi jo mere og mere vidne, og bedre mænd, og bedre elskere forhåbentlig, hvis vi tør. Har jeg aktiveret noget i dig, som du har lyst til at dele nu, så del det for Guds skyld under kommentarfeltet på den her video, uanset om det er i den lukkede Facebook-gruppe, eller om det er på YouTube, så vil jeg elske at få kommentarer til det her. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, at der var noget indsigtsfuldt og noget meningsfyldt i det for dig. Sørg nu for, at din kvinde, eller din partner i det hele taget, det er lige meget om det er mand eller kvinde, er tryg, når I skal have sex. Når din partner er tryg, så bliver sexen markant bedre. Ha' det nu rigtig godt til næste gang, vi taler ved. Det var Markus.